Ja, jeg er lidt ude at løbe i den her skov her. Jeg har fået nogle tips om, at det skulle være en eller anden skatbegrav, og den er jeg lige ude at lede efter. Jeg ved så ikke lige helt præcis, hvor den er hen. Men de siger, at de har måske har fundet noget. Og ellers så finder jeg det i hvert fald, hvad der er. Ja. Så det bliver spændende, men jeg tror, at jeg løber videre ned til dem. Og ned til dem, og så må jeg jo lede efter, så jeg kan finde det. Vi ses. Spørgsmålet om der har været nogen her, og så derefter har fundet dem. Men jeg synes, at jeg går op nu, og så må jeg finde ud af, hvor det er henne, fordi det forstår jeg ikke.